I'm checking in. He's checking in. I'm checking in. I'm checking in. He's checking in. He's checking in. I'm checking in. He's checking in. He's checking in. You're checking in. Who's checking out who when I walk into the room and your beat goes boom? Who's checking out who when you don't know what to do and your beat goes boom? Who's checking out who when I walk into the room and your beat goes boom? Who's checking out who when you don't know what to do and your beat goes DSB og togets personale byder nye passagerer velkommen i toget. beat goes boom. Who's checking out who when you don't know what to do and your beat goes boom? Who's checking out who when I walk into the room and your beat goes boom? Who's checking out who when you don't know what to do and your beat goes Who's checking out who when I walk into the room and your beat goes boom? Who's checking out who when you don't know what to do and your beat goes boom? Who's checking out who when I walk into the room and your beat goes boom? Who's checking out who when you don't know what to do and your beat goes Who's checking out who when I walk into the room and your beat goes boom? Who's checking out who when you don't know what to do and your beat goes boom? Who's checking out who when I walk into the room and your beat goes boom? Who's checking out who when you don't know what to do and your beat goes DSB og togets personale byder nye passagerer velkommen i toget til Dybbølsbro ved Fisketorvet. Da vi har en teknisk fejl, kan I desværre kun køre med dette tog til næste. Der er en person, der er blevet påkørt. Vi venter på en ambulance og holder derfor stille. Toget er linje E til Køge. And now you're going to die. Toget er linje B til Hillerød.
Dybbølsbro ved Fisketorvet. Store forsinkelser i toggangen til og fra Københavns Hovedbanegård skyldes, der tidligere har manglet kørestrøm. All trains to and from Copenhagen Central Station are running late due to Vi har lidt problemer med signalerne ude foran. Vi kører om et øjeblik. Køge. Dybbølsbro ved Fisketorvet. Hundepige. Hundepige. 1, 2, 3, jump! I stillekupéen må du ikke tale i mobiltelefon, og der skal være fred og ro.
beder om, at bagage og andre personlige ejendele ikke efterlades uden opsyn. Hvis ikke du har cykel eller barnevogn med dig, så brug dørene i den midterste del af toget. Vi kører langsommere, fordi der er et sporarbejde på denne strækning. Vi venter i øjeblikket på personale til at hjælpe jer ud af toget. Vi kører videre, så snart der bliver grønt signal. For at alle kan få en sædeplads, er sæderne lavet til, at der kan sidde 3 på dem. Bagagen kan du også sætte under sædet, bare du husker det, når du står i toget. Flexrummet er kun for cykler, barnevogne og kørestole. This train is not in service. Flexrummet er kun for cykler, barnevogne og kørestole. Giv derfor plads i flexrummet. Barnevogne er velkommen i alle mellemgange af toget. Hold øje med dine ting, og husk at tage dem med, når du skal af. This train is not in service. Linje E og F krydser de andre S-togslinjer. Der er flere byggeprojekter på S-banen denne sommer. Ved den næste station skal vi bruge handicapliften. Du skal derfor give plads ved den forreste dør i toget, så kommer vi hurtigere afsted. Hvis du skal videre mod Farum, Hillerød eller Klampenborg, kan det være hurtigere at skifte til linje E eller F her på Ny Ellebjerg. Cykler i flexrummet skal placeres bag ved den røde linje. Du må ikke cykle på perronen. Det kan være farligt og er samtidig til stor gene for de øvrige passagerer. Vi bygger op på Nørreport, og derfor er linje B det eneste S-tog, der kører igennem København. This train is not in service. Da vi har en teknisk fejl, kan I desværre kun køre med dette tog til næste. Der er en person, der er blevet påkørt. Vi venter på en ambulance og holder derfor stille. Toget er linje E til Køge. And now you're going to die. Toget er linje B til Hillerød.
Dybbølsbro ved Fisketorvet. Næste stop er Københavns Hovedbanegård, og toget kører ikke videre. Linje B til Farum er det eneste S-tog videre mod Østerport. Husk dine ting, når du står af toget.